bare flyve ud i andre. Husk at tage strapsen af dem, når de kommer herop, for ellers hvis de rører vandet. Ja, det er derfor, at begge jetskier, det er bare kørt ud, jo. 100%. Jeg står også ude ved vandet. Sig nu. Nice. Der vi tager helt op foran, de skal ryge langt, bror. Nej, når de skal parkere, så kan de lige bare parkere. Ja, de parkerer bare lige her foran, så ja. Bare lige sørg for at tage strapsene af dem af, inden at du ved, at de kommer op, og så skal de bare strapsene på igen, lige snart de kommer op, okay? Jeg kan godt løfte dem, så bare en af os bare følge langt væk fra hinanden. Nej, lad være med at lave det der eskortør-shit. Vent lige med at gå op. Nå, du kan godt, ja. Kan du gøre det samme, eller hvad? Ja, det er fint. Så afventer jeg bare her begge to. Jeg lægger anker. Ja, så kom op. Kan du så komme op? Ja, men lad os gå en tur ovenpå. Er der ikke en af jer, der går bag dem, så de ikke får lov til at gå alene? Bare gå ned langs den. Vi skal lige have stillet en masse spørgsmål først, og lige have forklaret dem, hvorfor det er, at de skal dø. Det er meget vigtigt, fordi det har fået at vide, at vi skal have sikkerhedsansøgning, fordi den er blevet godkendt hurtigere end normalt. Bare kom. Nå. Ja, lad os bare tage den her. I kan bare sætte jer ned på knæ begge to. Jeg tør mig, Abdel. Ja tak, du tør mig også bare Ahmed bagefter, bror. Jeg skal sætte dig på knæ. Også dig, Abdel. Bare til telefonen, det tager jeg bare. Ja, bare endevend lommerne, der skal slet ikke være noget. Ja, jeg indvender helt lort. Der er ikke noget på dem, Fedt. Nå, dreng, jeg har lige et par spørgsmål til jer. Selvfølgelig også lige, skal selvfølgelig lige have en forklaring på, hvorfor I sidder her. Det tænker jeg, I ikke er helt indforstået med. Vi er alle sammen enige om, at I åbenbart har valgt at fratræde familien. Den er positiv. Hvad med dig, Abdel? Den er positiv. Okay, jeg har egentlig ikke behov for alle mulige grundlag og undskyldninger og sådan noget der. Som jeg også ved, så har vi et princip i vores familie. Og når man først fratræder den, så er der ikke nogen chancer tilbage. Og det skal jeg også bare lige høre jer begge to, om I er 100% indforstået med. Ellers så har vi ikke gået ind i det til at starte med. 100%. Og jeg håber, I ved, at jeg også jeg har holdt virkelig meget af, og jeg må skynde om, at kniven jeg står med i hånden, du ved, det føles lidt som om den sidder i hjertet. Men lad nu det være det. Jeg kommer til at stille jer nogle spørgsmål. Jeg forventer selvfølgelig, at I alle sammen svarer 110% ærligt. For ellers skal vi nok sørge for, at I kommer til det. Jeg kommer til at spørge to spørgsmål til dig, Abdel, og 2 spørgsmål til dig, Ahmed. Vi starter lige med dig, Abdel. Ja. Hvad tænker du selv om den her situation, du har sat dig selv i? Situationen, jeg har sat mig selv i, den giver mig et mere frirum, så jeg er fint tilfreds med det. Det er fint. Nicola på radio. Ærger du dig over, at 5 af dine brødre står her over for dig og er på vej til at gøre noget, de egentlig ikke rigtig har lyst til? Det er selvfølgelig træls fra deres side af. Jeg kan ikke gøre så meget ved det. Det sker, jeg kan ikke lave om på det. Det er fint. Abdel, du så rejse op, og så bare lige gå herover sammen med bror. Kan du ikke bare lige følge med ham, bror, og så bare lige sørge for det? Jeg stiller bare lige. Nej, vær sød lige gå væk. Det skal bare være lidt længere væk, tak.
Yes. Nå, men Omar, du har noget, du gerne vil sparke med dig om i forhold til nogle ting og sådan noget der. Du Black? giver bare los, bro. Jeg havde ikke Black. Ja, Nicole. Ja, men jeg er vant til at kalde Black. Hvad så? Amado? Nicole, Hvor, vi var lige i gang med at sige hvor er afsked. de ting, Og I givet væk? lave en afskedning til De har to en, der brødre. hedder Matteo. De kokainposer der. Undskyld, hvad? Alt bliver givet væk. Det ligger Så ved en, der hedder Matteo. Som Hvad er hans fulde navn? Der skal blive Det er- sagt Jeg har hans Kan vi lige nummer få her. lidt stillhed Jeg på har hans radioen? nummer Vi her. er lige i gang med en afpresning. Jeg har hans nummer her. Det må være 2 sekunder. Og det er noget du... Det er du 110% på, at din pistol og alle kogeposer, det ligger på ham. Jamen, jeg har et nummer på ham. Jeg har et nummer på ham. ham, og så ved en, der hedder Zane Amado også. Saint. Zane. Saint Amado. Mhm. Okay. Og det... Nå, det er fint. Jeg har et nummer på ham, der er Musti der. Ham tog vi bare lige fat i bagefter. Det er super. Musti. Nej, på Matteo. Matteo. Det var det, han hed. Ja, det er rigtigt. Det var... Fint. Der er ikke blevet givet noget til Gullam eller noget. Nope. Ikke af hvad jeg ved i hvert fald. Nej, du har ikke givet noget til Gulam. Det kan du godt stå inden for. Ja, det kan jeg godt synes, for jeg ikke har. Fint. Bare lige afvent her. Jeg skal bare lige op den. Abdel, har du afleveret ting til andre end os? Jeg har afleveret mine sager, som jeg havde, til dem, som Ahmed Amado også ligesom afleverede ting til. Okay, for han nævner kun ét navn. Hvem er de? Hvad for noget? Han nævner kun, at han har givet ting til ét navn. Hvem er de andre? Jeg er sgu ikke... det er hans brødre. Nå, men du kender jo navnet, siden du siger brødre. Hvem er det, du har afleveret til? Du siger de samme mennesker som ham. Han nævner kun ét navn. Nu har I lige trådt i spinaten begge to og bustet os en lille smule. Hvem er det, I har afleveret ting til? Jeg skal bruge alle navne. Matteo ved jeg, det er Saint Amado. Ja, Zane Amado, Matteo. Hvem er den sidste? Bare sig det, Abdel. Jeg ved ikke det sidste navn. Men der var en tredje mand, eller hvad? Der var en tredje mand. Jamen, jeg ved heller godt, hvem det er. Det er fint, du tager bare op den måde. Jeg ved heller godt, hvem det er. Nå, men det er super. Abdel har lige snitchet hele lortet. Det er fint. Det er fint. Jeg har alle navnene og sådan noget der. Ja, jeg ved også, hvor meget de har fået og sådan noget der. Hvem der har været og sådan noget der. Han snitchede lige Ahmed, fordi han vidste ikke, at Ahmed kun har sagt ét navn. Så han kom lige til at sige alle de andre. Det er super. Det var dejligt nemt. Det var også derfor, jeg lige splittede dem op. Teamwork makes the dream work. Ja, det er det. Du ved, det er fint. Det var dejligt nemt. Ikke nogen tager masken Abdel og lille Ja, gør det. Så har jeg også lige noget andet til jer, drenge. Jeg skal lige tage brillerne. Du bare tage alt tøjet af dem egentlig. Ja, skal vi ikke gøre det? Bare Bare tage det strip hele den fuldstændig for tøj. Så er der ikke noget, der lige pludselig flyder ind til land, jo. Is. Lige snart de har fået alt tøjet af, så laver du lige en 5-10 små snitsår i dem begge to. Det behøver ikke være. Det er bare lige meget forsigtigt. Fordi når de så rører i... tror jeg, du også lige skal tage. Ja, så når de så rører i havet, bror man, så... Så kommer der alle hejerne. Ja, lige præcis. Så kan vi sørge for, at de forsvinder lidt nemmere, ikke? Yes, så når de har tøjet af, så følger I bare med tilbage, så går vi lige tilbage til der, hvor vi kom fra. Det er lidt nemmere. Nå, men jeg ved da, hvem vi skal ud og have et møde med bagefter. Nej. Ja, det var for dumt, altså. Så glæder mig til at snitcher han høre. ham lige bagefter. Det tog mig 2 sekunder at finde ud af, altså. Det er pinligt, at de skal være så dumme begge to. Ja, det var en dum beslutning. Det... Vi går for langt. Det var du ret i. Hold lige her, hold lige. Omar siger, Så går jeg bare igen. Kom ud til GPS'en, hvis der er en gammel... Er der nogen på radio, vi afventer på, som gerne lige vil have lov til at sige farvel, så er det ved at være nu. Vi er i gang med at få Nicole ud. Ved hun godt, det Bare hedder tage på dem båden hele eller hvad? Nicole kommer. Det var den der er inde på darkchatten, ikke? Jo, lige præcis. Jamen, jeg er på vej. Is, når vi lige kommer ned, så går vi bare lige ind med dem til venstre her, så vi ikke står midt ud af det hele. Vi bliver bare der. Begge to.
Nej, bare gå længere ind, bare gå helt ind i motorrummet. Ej, Det er også nemmere at gøre rent der er her. også olie. Gør der ikke? Det er også, jamen det er fint her, hvis I bare lige sætter jer ned. Is. Din flotte machete der, kan du ikke lige lave et par snitsår i arme og ben på dem begge to? Det behøver ikke være så vildt, du behøver ikke hakke og alt muligt. Bare lige lave et lille snitsår på dem begge to. Bare lige så det bløder en lille smule, når de rører vandet. Ahmed, kan du ikke lave et snitsår på Amado også derovre? Hvis du har en kniv på dig, eller så gør det selv. Ja. Så I prøv lige at komme her. Amir, der står der. Ja. Han er lidt bange for at spørge mig. Han vil gerne spørge, om du ikke kunne lægge 900.000 ud til våbenbestilling. Marco 9,6. Men prøv lige at komme her, jeg har en plan. Ja. Jeg har betalt. Ja, men du får dine penge tilbage. Nå. Jeg har regnet ud alt det, de donerer her til, alt det, jeg kommer til at hente fra Matheus, det kommer til at dække våbenbestilling for alle. Så er jeg ikke bare en god chef, jeg sørger for alle, de simpelthen får gratis våben. Oh my god, ja. Vores første våbenbestilling er free of charge! Fuldstændig gratis, så jeg trækker lige pengene fra bandekassen til dig igen, og så får du lige retur. Men jeg skal bare lige have sikret, du ved, vi har alle tingene, men det er lidt planen lige nu i hvert fald, at det er sådan, det kommer til at fungere. Så du kan jo gå ind og takke gutterne og sige, at tak fordi, at de donerer våben til hele banden simpelthen. Jeg skal lige noget... Ja, det er fint, bror. Det er fint, bare gør de ting. Tak for, at I lige sagde, hvor stofferne var. Det kommer til at dække vores våbenbestilling, så det bliver gratis. Så alle får simpelthen gratis våben. Det er fantastisk. Oh my god, tak for det, drenge. Hvad hedder I? Tak. Tak for det, dreng. Kom, bare den første. Hvad hedder du? Fuld navn? Stilet gratis våben. Jeg tror godt, du ved det selv. Ja, kom. Hvad er dit fulde navn? Jeg tror godt, du ved det selv. Hvad er dit fulde navn? Kom med. Kom nu, sig dit navn. Hold nu kæft, mand. Kom med. Seriøst. Sig det. Så tager vi bare den anden først. Bare tag et flot billede, det er fint. Bare tag et flot billede, det er fint. Vi afventer bare lige Nicole her. Du har lavet lidt snitså i dem, det kan godt se. Det dræber også lidt. Det er fint. Så kom lige her. Ja, er der ikke en af der bare lige bliver og lige holder øje? Jeg bliver her, bror. Jeg bliver her. Skal jeg lave sådan en her til jer? Ja, det må du meget Ja, det må du rigtig gerne, bror. Rigtig gerne. Jeg betaler det også gerne. Jeg betaler gerne mild for den, hvis du kan hente den sådan der hurtigt. En af drengene har 2 af komponenterne, så skal I bare finde de 2 andre, hvis der. Er det slæder, eller er det fjeder, eller er det... Han har pistolløb og frame, så jeg mangler slæde, jeg mangler fjeder, spring. Ikke? Ja. Jeg skal nok lige på... Jeg tror, jeg har en spring et eller andet sted. Jeg skal nok lige på sådan, hvad jeg kan finde. Ja, fordi jeg tror nemlig også, jeg har en slæde. Jeg ved ja, ikke. Jeg har fuckt mange af de der dele overalt. Jamen det der, og ellers så må vi bare lige lave nogle container så lidt. Så gutter, kan ikke lige sådan her, løber den? Ja. Og efter det her, så skal I lige med mig, fordi jeg har bygget en mancave, der skal lige noget der. Hvem er de der pæne... De der mennesker, vi lige skal ud og snakke med bagefter? Nå, jamen... Jeg tager den her med ud og snakke med. Ja, det bliver bare så... Det er jo nogle folk, der har arbejdet for os før, så vi har heldigvis en dark chat. Vi laver lige 2 med, og så... Vi laver bare 2 med af de der, og så er det bare... Nej, det kan vi ikke. Nej, det kan vi ikke. Kom. Det tager vi lige på et andet tidspunkt. Vi afventer bare lige Nicole. Nicole, hvor langt er du? Jeg er oppe i Palido nu. Det er modtaget. Vi venter bare på dig på båden. Nå, jeg tre, der står her. Hvis I gerne vil have 30 sekunder med Malene og få et eller andet afklaret, så skal I være med velkommen til det. Så kan vi andre lige trække. Det vil jeg faktisk rigtig gerne. Jamen, så Is og Emil, bare lige komme med, så kan vi lige lade dem være. Emil, har du fået rang på? Ja, han. Ja. Ja, 100%. Og kan du lige få dit nummer, egentlig? Ja, lad mig også Er I ude på den der båd derude, helt ude? Ja, den store båd. Super, jeg kommer derud. Hvad zoner har vi egentlig? Er der nogen, der ved det? Ja, lige nu har vi alliance i Macebank og Palido for Giants. Macebank, det er Coke. Vi er i gang med en ny alliance i gågaden også. Og så planen er lidt, at vi udvider op til Korts og tager Kortcentret her, lige snart vi er færdige med alt det her lort, ikke? Så det er sådan hovedplanen lige nu i hvert fald. Men du kan, hvis du skal af med Coke, bror, så Macebank, og ellers så Giants, det er Palido. Det er sådan de 2 stoffer, vi egentlig begår os i PT. Stilet. Det er fordi, jeg har nemlig... Jeg tror, jeg har 4.000, så skal jeg omdanne lige nu, og så når jeg har omdannet det, så har jeg 10.000 pulver, og så skal jeg omdanne det videre. Til pakket og sådan noget. Ja, har du adgang? Nej, har du adgang til labberne? Jeg har købt, ja. Okay, fint. Jeg Ja, købte 100%. Første dag, jeg tror det var Abdel. Ja, 100%. Det er super. Det er perfekt. Jamen, eller hvis der er et eller andet, der lige kommer en ny kode derinde, det kan du selvfølgelig forstå grundet af. Men den er inde på mailen også, bror. Der skulle det helt gerne være fikset. Jeg har din telefon, der ringer 2 sekunder. Gør du bare. Hvad så, bror, man? Har vi det? Hallo? Ja, hvad så, bror? Kan du høre mig? Jeg kan ikke høre dig. Kan du høre mig nu, bror? Hallo? Hallo? Hallo?